Vi väljer Oslofjordstunneln för att undvika centrala Oslo. Det kostar visserligen 65 kronor i bompeng, men det är det värt. Så kommer vi upp i fjällen och vägen blir allt skakigare. Vi siktar på att komma till Rjukan. Och nu blir det allt mer fjällnatur. Och där nere i dalen ligger Rjukan, men vi ska stanna vid Kvittovattnet. Fantastisk vy mot Gaustatoppen. I den här idyllen kan man faktiskt hyra ett helt hus om man känner för det. Men vi själva bor i lite modernare hytter och pratar med föreståndaren som är dansk. Om vinteren der kalder vi oss Kvittovatn Fjällstuga. Ja. Og det er faktisk vores højsæson. Der er rigtig mange skiturister her, fordi vi har et fantastisk langrendsområde med nogle meget fine langrendsløjper rundt om søen og op omkring fjellet heroppe. Plus at vi har fået udbygget det alpine område en hel del. Men om sommeren, der er vi så vandrehjem, og der kommer mange andre turister, som nyder naturen og vandrer, dyrker cykelsport. Og for eksempel her i næste weekend igen, der har vi fuldt hus, fordi der kommer dem, der er en triathlon, der hedder Norseman. En meget hård triathlon, hvor de alle kommer og bor her fra lørdag til søndag. Ja. Vi har sett att det är många danskar här. Var kommer de andra ifrån då? Är det... Jeg vil sige, på denne her tid af året, der er en del danskere, men der kommer rigtig mange svenske. Der har været mange fra Schweiz de senere dage, og fra Frankrig, og også mange tyskere. Så det er sådan fra store dele af Europa. Også nogle østfra. Vi havde nogle russere den anden dag, så det er sådan meget, meget forskellige nationaliteter. Hvorimod om vinteren, der er det meget engelske turister, vi har, og danske turister. Ja, vad gör de? Hur länge stannar de på sommaren? Jag har sett att... Mange kommer 1 eller 2 dage og besøger Gaustatoppen og måske Industrimuseet, som er nogle af de store attraktioner. Så er der andre, der kommer og flytter ind i en uge, bor med deres børn og tager vandreture i fjellet. I morges der kom en dreng heroverfra, han havde lavet hans første naturfilm på video. Han havde taget ræven på ganske tæt hold og vist stolt hans film frem. Så de bor her en uge og holder ferie. Så gör vi då en utflykt till Gaustatoppen. Samlingen sker på en parkeringsplats. Och vi är ingalunda ensamma om att göra den här utflykten. Bara man kommer upp några meter så har man en fantastisk utsikt. Vädret är som den här sommaren mycket skiftande. Och molnen börjar sakta krypa upp längs bergskanten. Och ju högre upp vi kommer, desto vackrare utsikt får vi. Men så tätnar molnen allt mer. Är det molnfritt ska man kunna se en sjättedel av Norge från toppen. Men här har vi ibland problem att se kanske bara 6 meter framför oss. Och efter ett par timmars vandring så är vi uppe på toppen på drygt 1800 meters höjd. Och här får vi använda vår lunchpacke innan vi återvänder. Der er mange, der cykler her, har jeg set de senere dage, og der er også nogen, der cykler i terrænet, og så er det jo indgangsporten til Hardangervidda, så der er mange, der kommer her og starter vandreturen her. Og har ni planer på att förändra anläggningen mer, eller?
Vi vil egentlig gerne udbygge det, vi er. Vi prøver sådan at være en base for folk, der vil dyrke friluftsaktiviteter og sport. En base, der bygger på fællesskab. Vi vil gerne være uhøjtidelige, men også et rent og venligt sted, hvor man får værdi for pengene, og hvor der er tilbud til forskellige personer. Vi har billige rum, hvor man bor med delt bad og toilet og deler køkken, og så har vi nogle lidt dyre rum, hvor man har det hele på værelse. Så vi prøver sådan at være et bredt tilbud, men i det spekter, hvor man kan sige, at det er den billige ende. Nästa utflykt gör vi till Tores kyrka. Det är också en topp. Börjar med lite vandring. Och här kan vi se ut över stugområdet. Det är härligt väder. Man behöver ofta byta t-shirt. Och så siktar vi upp mot toppen. Och den är på drygt 1300 meters höjd. Och här har vi också en fantastisk panoramautsikt. Och den här gången är det inga moln som skymmer. Och vi stannar en bra stund på den här toppen där vi är ganska ensamma. Dags att plocka fram lunchpacken och en lite värmande tröja. Här har ni ett sittunderlag. Sitta på. Ja, visst. Och här uppifrån så har vi faktiskt utsikt mot Hardangervidda i norr. Efterfrågar folk mer och mer service? Och... Jeg synes, der er nok flere, der gerne vil have bad på rummet nu, end der har været. Så det er også den udbygning, vi har gjort de seneste år på stedet her, at der er kommet en række med nye hotellejligheder op med meget fine toiletforhold inde på rummet. Men ellers så prøver vi også at være det alternativ til mange af, skal vi kalde dem kollegaer eller konkurrenter her i området. De lejer hytter, hvor man kan sige, at princippet er, at man rykker parcelhuset, man har derhjemme ud i fjeldet og bor der sammen med familien, hvor man kan sige, at de har et lille nøglehus, hvor man får udleveret nøglen. Her der har vi et større rum, hvor hvis det regner en dag, kan man tænde op i pejsen, og børnene kan spille bordtennis, og om vinteren, hvis forældrene gerne vil have en middagssøvn, så kan børnene gå ud og lege i fællesarealerne med de andre børn, og om aftenen kan de ligge inde på rummet, mens forældrene sidder og drikker et glas rødvin ude ved pejsen. Så det er mere fællesskab, og det er det, vi gerne vil være, det alternativ for folk, der gerne vil dele erfaringer med hinanden og gerne være sammen med andre, og ikke kun familien. Men samtidig er vi gode til at rumme familien, fordi der er plads til børn her. Hur har utvecklingen varit före? Får ni fler och fler turister på somrarna? Eller? Ja, vi har, men jeg tror egentlig, at det er meget fordi, at der er kommet fokus på Gaustatoppen. Så i år har vi haft en hel del flere gæster, som kommer forbi og kommer ind, som er på tur. Og egentlig synes vi er selvfølgelig rigtig glade for Gaustatoppen, men vi vil gerne beholde folk i nogle dage, fordi vi synes, der er så meget andet at byde på. Kører man lige lidt op ad vejen herop, så er det ganske få meter ind i fjeldet, så er man væk fra alle de andre turister og væk fra hytterne, og der er nogle meget smukke områder med søer og så videre, som
ett gott udgangspunkt för vandreture. Tredje utflykten gör vi runt själva Skipsfjället som är i närheten utav fjällstationen. Det är en underbar dag denna regniga sommar, men här skiner bara solen och det är drygt 20 grader varmt. Där nere i dalen så ser vi Rjukan och det är bara några få moln runt Gaustatoppen. Återigen dags för lite fika. Lige nu har vi cirka 50 rum her, og det er nok på det sæt, vi vil fortsætte. Altså, der ligger planer for 6 nye hotellejligheder på et eller andet tidspunkt, overvejer vi at udbygge med det. Men ellers er det nok nogenlunde det. Der, hvor vi prøver at udvikle os, det er på sommeraktiviteterne, fordi vi vil gerne... Vi oplever, at der kommer mange mennesker netop og vil gå en tur til Gaustatoppen, men de tør ikke gå ind i fjellet. De tør ikke at gå ud fra de stier, så vi vil gerne... Vi har i år ansat en guide, der er ved at planlægge nogle andre ture, som vi tilbyder guidet, og hvor vi har overvejelser omkring, at hvis det går godt, at så vil vi prøve at lægge dem ind på GPS og lade folk selv gå ud og prøve nogle af de lidt andre ture og opleve, at det ikke er så farligt. Och så en sista blick på Gaustatoppen innan vi återvänder till Sverige och Svinesundsbron.